Velkommen tilbage til lidt nyheder fra Tællerup her i foråret, og hvad vi glæder os til i efteråret. Jeg hedder Lene. Jeg hedder Christian. Nu er det udskoling. Ja. Nu har vi. Udskoling, voksne, alle aldre fra 12-13 år. Vi udgav rigtig meget fantasy sidste år, og det bliver et helt stort, meget stort fantasyår igen i år. Mm. Og det er rigtig fedt. Til efteråret, der har vi, ja det er den der, der har vi Ben 2, efterfølgeren til Line Vensens nye serie, Alchemy Punk-serie. Alkemi, videnskab og ja, magi blandet sammen. Og Ben 2 kommer til at hedde Livselixieren, så det bliver jo spændende. Det her. Ja. Det er Gudernes Krig. Det er simpelthen, det er sådan en rigtig klassisk high fantasy med... Yes. Elver og kriger og vampyrer, og selvfølgelig ja. Også en masse guder, der slås mod hinanden. Fire serier. 1, 2, 3, 4, og så kommer femmeren. Og de er skrevet af Henriette Hesselholdt, og jeg ved, hun glæder sig til at afslutte serien. Ja. Ja, til 17. september på Fantasy Festival. Julie Midtgaard, som har skrevet de her, ja, der mange, der kalder dem elementbøgerne, men det er altså sprækken til Luskuro-serien, og den bliver på 1, 2, 3, 4 bind. Ja, rigtigt, og den fjerde er lige på trapperne, ikke? Ja, og den hedder, hvad tror du? Kan du huske det? Jeg tror, det altså, den første hedder Elementprøven, Elementsyge, ja. Elementkrigen, og jeg mener at huske, den hedder Elementlommen. Ja, det er rigtigt. Ah. Elementlommen. Elementlommen. Ja. Det bliver bind 4 i den her meget populære serie. Ja. Som virkelig har fået, altså, virkelig fået fat i og fået genoptryk, og vi bliver ved med genoptryk. Så det er så fedt. Det er super fedt. Kan vi, altså, og vi kan jo igen, kommer der ligesom en krølle på det, at alt vi laver, bliver selvfølgelig lavet på lyden, så man kan lytte det også. Det kan man også, ja. Og det er klar. Så har vi også lidt sci-fi. Ja. Mm. Ja, der må vi sige, at vi havde lidt af en virkelig populær en her, ja. Som jo så blev filmatiseret her for. Der har vi en dørstopper. Det er simpelthen, det er Ready Player One. Det er altså bare en, som, men den er så stopfyldt af fede referencer og ja. Nørdede ting om computerspil ja. Og alt muligt lækkert, som vi, så det er altså også en, der virkelig trækker, jeg tror, med hylderne. Ja. Og den er igen også sat i en forholdsvis sådan overskuelig luftig ja. Sæt. Og selvom det er en solid, siger du, dørstopper, ikke? Så er det altså en, der der er rigtig mange drenge, der har læst den og hygget sig med den. Ja. Og vi har fået et par indvendelser også, men altså ikke læsevand drenge, der lige pludselig samler den op og simpelthen får læst sådan en gang mobbedreng af en historie. Og det er lidt vildt. Ja, det er fedt. Og Ben 2 er lige udkommet. Den udkom her i foråret, 1. marts. Ja. Ja. Så der er mere at gnaske i sig. Også dørstopper. Også en ordentlig. Ja, en ordentlig mobbedreng. Der er udkommet en del rigtig gode realismebøger her for nylig. Men vi har tid til at vise dem alle sammen. Men jeg vil gerne fremhæve den her serie. Det er den, du har der. Den hedder Emilies historie. Der har vi Mikkels historie. Og Siennas og Idas. Og det er alle sammen unge mennesker i 8. og 9. klasse. Og de har en angstlidelse. Alle sammen. Det er forskellige former for angst. Social angst, bekymringsangst, sygdomsangst. Og så er der lige kommet den nyeste bog her, Panikangst. Og de er skrevet af Christine Bunde, som også selv lider af angst. Og de er skrevet meget troværdigt. Og meget... Man kan sige, det er nogle... Empatisk. Ja, ja, det er nogle bøger, som også får netop noget heldigvis noget god kritik på netop det der med, at det faktisk kan skabe nogle gode snakke om, hvad er det egentlig for noget? Ja. Og hvad er det, man bøvler med, når man bliver stille over hjørnet, måske? Ja. Eller, måske noget, der kan skabe nogle gode samtaler, ja. Også, ikke? Eller give noget indsigt for dem, som ikke lige... Angst skal ikke være et tabu, det står der i alle bøgerne, det vil Christina have med. Det er vigtigt, er vi at helt enige om, at det skal det ikke være. Man forstår, at der er mange andre, der også har det samme måde, ja. Og man så kan støtte hinanden. Så det. Præcis. Der har vi en anden god realisme. Der findes ikke lykkelige slutninger. Ja. Cecilie Bjørk. Så op på den anden side.
Den vil jeg tale om. Ja, og det var jo netop, jeg ville bare lige fremhæve for at vise, der er jo netop Ready Player One. Som, ja, det var, og så det var den her. Og så har vi Throne of Glass-serien. Det er også en dørstopper. Det er også en ordentlig, virkelig fantasy-serie, som også bare høvler det ud af. Vi kommer også med noget nyt, og det er i efteråret. Åh, oh, ja, det gør der. Men jeg grund til at tage dem frem, de her æskilde, det er, fordi vi har lavet lidt ekstra ramageant omkring vores frilæsningsportal, der hedder læs.dk, og hvis man har lyst til at gå ind og snuse derinde, så kan man låne gratis bøger. Det er jo selvfølgelig e-bøger. Mm-hmm. Og det må, der er et udvalg, man kan læse derinde, som ligger gratis og frit tilgængeligt. Ja. Og så er der altså mulighed for at finde ud af, om man vil afprøve det, og så kan man få tilsendt til nogen her, hvis man skriver. Så bliver den lidt mere overskuelig, måske sådan en kæmpe bog. Det kan det godt i e-bogs format. Så det kan det helt klart godt være, ikke? Ja. Det er meget knap så meget på telefonen eller Kindle. Ah, det er smart. Det er smart til en sommerferie. Det er det. Der kan man nemlig gå ind og læse det. Ja. Ikke? Og skolerne kan gå ind og læse noget gratis, det ligger tilgængeligt. Altid. Og så kan man stille dem. Og de her, hvis man så får fingre i sådan nogle her, så kan man netop stille dem, og hvor man nu lige synes, det giver mening for at få de unge mennesker hen til bøgerne. Få lidt læsning. Få noget læsning. Og hvordan får man fat i sådan noget? Dem her kan man få fat i ved at skrive til os. Så skal jeg se, om jeg kan sende noget frem, hvis man gerne vil prøve vores frilæsningsportal af. Jamen er det ikke det, Chris? Det tror jeg faktisk, det er. Ja. Jeg synes, vi siger tak for i dag. Ja, tak for i dag. Tak fordi I så med.